havsnisk vinde. Satellut og ja, det er jo en prægtig park, må jeg nok sige. Dem, der så det, følte hej, hej. Dobbeltgænger. Hej, hej. Hans Tausen. Ja, ja. Hej, Alvilda. Hej, Hans Tausen. Jeg tænkte, at du ville komme her. Det var jo første gang, vi mødtes her. Ja, og jeg håbede også, at du var her. For vi havde jo ikke fået aftalt, hvor vi skulle mødes. For jeg skal spørge dig om noget. Sig mig lige en gang. Hvem ejer egentlig byen i dag? Byen? Det ved jeg ikke. Altså, mine forældre ejer det hus, vi bor i, og vejene og parken her. Det er vel vores allesammens. Jamen, hvad med kirken? Hvor meget jord ejer kirken? Aner det ikke. Måske lige rundt om kirken. Og så måske også kirkegården. Hvorfor? Ja, for jeg skal sige dig, da jeg var i din alder, altså for 500 år siden, ja, der ejede kirken mere end en tredjedel af hele Danmark. Så du kan nok forstå, Alvilda, kirken var meget rig, og den havde meget magt. Ja, Christen. Der tror jeg værdighed. Gør det hurtigt. Det var en lang aften ved Rigsrådet Hvid i går. Ja, skal ske deres høje værdighed. Hans kongelige højhed, Christian den anden, spørger, om det er biskoppen eller paven i Rom, som skal give tilladelse til, at kongen gifter sig. Paven selvfølgelig. Der er ingen konge, der når ham til kappekanten. No. Ja, ja, okay. Hans kongelige højhed spørger også, om biskoppen har hørt mere til godkendelsen af Danmarks første universitet i København. Jeg har sendt brev til paven for lang tid siden. Jeg forventer svar hurtigst muligt. Du kan skrive til kongen, der forventer svar inden for 4 måneder. Ja, det skal ske. Borgerne i Viborg vil gerne have udsættelse af kirkeskatten, fordi høsten har været dårlig i år. Hvor meget har vi tjent indtil nu? 4.800 og mark. Det er jo ikke meget, når man tænker på alle de byggerier, vi har gang i. Hvad med afladsbrevene? Ja, afladsbrevene. Ja. Det går rigtig godt. Folk er bange for skærsildens pizzler. Ja. Men lad mig tænke, jeg kan jo ikke tænke på tom mave. Lad os få noget mad ind. Ja. Mad og drikke til biskoppen. Så. Men skal vi ikke skrive til skatteopkræveren, at skal vi ikke bare sige, at vi er 8. del? Skal ske, der tror jeg ikke er 10. Så siger hans kongelige højhed, at han indkalder til rigsrådet. Ja, så du skal en tur til Nyborg Slot for at deltage i mødet. Ja. Selvfølgelig. Jeg skal sikre mig, at kongen og varetager kirkens og guds interesser. Ja, dagens dokumenter til underskrift her. Vel og værdighed. Nej, lad mig se. Ja. Ja, ja. Det går. Jeg er træt af det her arbejde. Ja, kan du forestille dig, at kirken var så fantastisk magtfuld og havde så mange rigdomme? Men hvorfor fandt folk sig egentlig i det? De kunne bare gå oprør. Jamen, det skal du huske. Det turde man ikke. De var jo så bange for, at hvis ikke de gjorde, som kirken sagde, så ville de blive straffet af Gud, og de ville komme lang tid i skæresilen, og jeg ved ikke hvad. Det var man jo rigtig bange for, må du tænke på. Ja, det var rigtig nok. Men vil det sige, at kirken ikke spiller så stor en rolle i samfundet i dag? Jeg har aldrig hørt om biskopper, der bestemmer over dronningen. Nå. Og nej, jeg tror heller ikke, den spiller en særlig stor rolle længere. Nå. Altså, mere hos de enkelte personer i hvert fald. Når der for eksempel er dåb eller konfirmation. Ja. Eller når man bare har brug for at snakke med en præst. Ja. Og vi snakker altså ikke heller lige så meget om kirken, nå, eller om vi tror på længere. Andre skal da ikke blande sig i, hvad jeg tror på. Nej, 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 nej. Men vi betaler stadig skat. Ja, nu er det bare til statskassen. Ja. Og så går det til veje og skoler og den slags.
Hvad så med de syge og de ældre og de fattige? Altså jeg mener, munkene tog sig jo af de syge og de ældre og de fattige. Og de forsvandt jo i forbindelse med reformationen. Så hvem tager sig af dem? Ja, dem bliver en del af skatten også brugt på. Nå. Min far kalder det velfærdsstaten. Ja, og han siger, at vi skal være meget glade for, at vi har den. Nå. Ja, det lyder til, at Luthers tanker har været med til at sætte mange ting i gang. Også mere, end han selv havde tænkt sig. Da folk får adgang til selv at læse Bibelen, begynder de også at bruge Bibelens ord som argument for alle mulige ting. Luther ønsker egentlig kun at ændre kirken. Han vil ikke bruge Bibelens ord til også at lave samfundet om. Men Luther har sat noget i gang, han ikke selv kan styre. Hans nye tanker bliver brugt som argumenter i magtkampe mellem fyrster og i bondeoprør og i kampen mellem konger og fyrster og paven om, hvem der egentlig skal bestemme hvad. Snart er alle op og skændes og slås, og nogen går endda i krig. Luther havde drømt om at lave kirken om, men det skulle være den kirke, han kendte. Men hans tanker ender med at dele kirken i to. Den katolske kirke og den protestantiske kirke. Og det får også betydning for meget andet end kirken. Men hvad skete der egentlig med den anden kirke, da kirken blev splittet to? At du mener, hvad der skete med den katolske kirke? Ja. Jamen, den blev ved med at være der. Og der var mange af de ting, som Luther havde kritiseret, som blev ændret. Afladshandlen, ja, den blev forbudt i den katolske kirke. Men det ændrede altså ikke ved, at kirken den blev splittet i to. Den katolske og den protestantiske, det har du hørt om, ikke? Jo. Ja, og jeg kan huske, da den danske konge indførte den protestantiske kirke, det gjorde han før jeg døde i 1561. Det gjorde han allerede i 1536. Og faktisk så var der mange ting i kirken allerede dengang, som blev ændret, så de passede til Luthers idéer. Men fortæl mig lige en gang, Alvilda, hvorhenne ligger din kirke? Hvad mener du med min kirke? Ja, den kirke, hvor du kommer hver eneste søndag og sidder og beder til Gud. Jeg kommer ikke så tit i kirke. Hva? Du kommer ikke så tit i kirke? Nej, altså, jeg kommer selvfølgelig til jul med min familie. Og så når også, når der er bryllupper og dåb og sådan noget. Men jeg kommer der ikke hver søndag. Nå. Men når jeg bliver ældre, så skal jeg også konfirmeres. Og det skal du. Ja. Og det er den kirke, der ligger derovre. Faktisk lige derovre. Nå, hvor spændende. Vil du ikke vise mig den? Jo, selvfølgelig. Det er så min kirke, som du kalder det. Jamen, det er jo Sorte Brødre Kirke. Den kender jeg jo fuldstændig fra den gang, da jeg levede her sidst. Den lå præcis på samme måde, da jeg var her sidst for 500 år siden. Er det ikke utroligt? Ja, bortset fra her, der var der kloster dengang. Nu er der bare en græsplæne med mælkebøtter. Ja. Men nej. Se der, de her flotte, gotiske figurer. Ja, det er fuldstændig som det var for 500 år siden. Jeg husker det, som om indgangen var heroppe. Ja, min sanden, det er rigtigt. Lad os se, om der er åbent. Ja, Guds hus er jo altid åbent. Ja. Kom. Der var vi heldige. Ja. Så det der er en meget almindelig kirke. Almindelig? Sagde du almindelig? Ja. Ja, det ved jeg sørme da ikke. Ja, altså indretningen er da i hvert fald helt anderledes end før reformationen. Hvordan det? Jo, altså prøv for eksempel at se væggen der. Kan du se? Der hænger slet ingenting. Men før reformationen, der var der jo figurer af helgener og sådan noget. Og prøv at se prædikestolen heroppe. Ja, den er sådan hævet op. Det var den heller ikke dengang, men det er den åbenbart blevet nu. Og tænk engang, Alvilda. Nu, hvor der er kommet kirkebænke, ja, så kan folk jo sidde her, og så kan de høre alt det der, som præsten siger. Og Luther, ja, han mente jo, at man er nødt til at høre Guds ord. For når man hører Guds ord, ja, så kan man blive stærk nok i troen til, at man kan komme op i himlen, op til Gud. Ja, men hvad med døbefonden her? Den, som jeg døbte i, er den også ny? Nej, det ved jeg ikke rigtig, men
Ja, lige præcis den her døbefond, den ser nu altså ud, som om den er, i hvert fald er lidt nyere, end da jeg var her for 500 år siden. Men selve dåben, den bliver der nu ikke lavet så meget om ved. Hvad med dig? Har du nogensinde været til alders? Du mener at fået brød og vin, eller saftevand? Ja, præcis. Har du det? Ja, det har jeg. Altså, hvis du havde levet for 500 år siden, så er det ikke sikkert, at du havde prøvet det. For dengang var det slet ikke almindeligt, at almindelige mennesker kunne få lov til at gå til alders, sådan ved en almindelig gudstjeneste. Jeg kan godt høre, der er meget, der er lavet om på grund af Luthers tanker. Ja, men det er nu også, fordi der er gået 500 år. Og nogle af tingene er sikkert også ændret, fordi der er gået så lang tid. Men Alvilda, nu tror jeg altså, det er ved at være på tide, at jeg skal hjem til Gud igen. Nu har jeg også set det, jeg kom for at se, og der er jo heldigvis masser af spor fra reformationen. Ja, jeg må også sige, første gang jeg så dig, så troede jeg lidt, du var en gammel tosse, da du kom og snakkede om at finde et spor i et eller andet, der skete for 500 år siden. Men nu kan jeg godt se, at du havde ret. Ja, Luthers tanker var med til at sætte rigtig mange ting i gang. Og tænk engang, det hele startede med, at der var nogle ting, han syntes, der var helt forkert. Og så ville han gerne have dem lavet om. Og det lykkedes. Det er jeg så glad for at have set nu. Og ved du hvad, Alvilda? Hvad? Inden jeg rejser, så har jeg en lille afskedsgave til dig. Til mig? Ja, til dig. Nu skal du bare se. Ja. Hoho. Ja. Det er et lille træ. Det er til dig. Til mig? Ja, værsgo. Ej, mange tak. Og ved du hvad? Det kan du plante i haven. Og når du ser det, så kan du tænke på mig, Hans Tausen og på Luther. Og ved du, hvorfor jeg giver dig et træ? Nej. Nej. Det er, fordi der er en historie om Luther. Han blev spurgt, hvis nu verden går under i morgen, hvad vil du så gøre? Og ved du, hvad han svarede? Nej. Han svarede, så vil jeg plante et træ i dag. Ja, jeg ved ikke, om historien passer, men jeg synes, det er sådan en smuk historie om, at der altid er håb. Og så er det også en smuk historie om, at man skal huske at kæmpe for det, man tror på. Det vil jeg huske. Jamen så, farvel. Ha' det godt, og tak for træet. Og hils Gud, hvis du altså ser ham. Hej. Slutter. Det er en ny tid i ord og i handling, og det er slet ikke her, det slutter.